så flygter han som inden som 65 år flygter han til Mars med en masse kvinder sådan noget, en rumraket. Og så på bygget, så er der sendt nogle robotter, så han lavet sådan en base på Mars, så, han, så overtager han Mars, så han udråber sig som præsident af Mars. Han vil udnævne sig til ejer af Mars og præsident, fordi så vil han være det eneste firma. Og så tror jeg, at han, hans SpaceX og Tesla, alle hans kæmpe bilfirmaer nede på jorden, vil de sende ressourcer, vand og mad og sådan noget op til ham med hans rumskib, med hans SpaceX fra en privat base eller et sted. Så vil han flytte op på Mars, og så vil han sidde og på Twitter, så vil han sidde der på Twitter og sidde og skrive alt muligt crap om os nede på jorden, at vi er nogle idioter alle sammen nede på jorden. Og så om 15 år, så er alt klimakatastrofen blevet endnu værre på jorden på grund af de der klimaændringer. Nej, så vil han sidde deroppe på Mars og sidde og med hans, han har også det der Starlink, han har det der trådløs bredbånd internet, Starlink internet, hvor han er ved at sætte tusindvis af satellitter op omkring jorden til at lave sådan noget trådløs bredbånd. Det kan han sikkert også bruge for Mars af, så kan han sidde på Twitter op for Mars og sidde og kalder os andre nogle idioter hernede. Og sidde og lave joke med det hele, vores politikere og præsidenter og sådan noget. Så vil han bygge, så forlader han jorden. Han forlader jorden og laver hans et harem op i Mars. Så har han hans robotfly, som han bygge sådan nogle i land, men nu er der så ikke penge i at fragte mineraler fra Mars til jorden, men der skal bygges nogle Mars-baser. Så kan man nok, nogle ressourcer kan man jo nok bruge, man kan jo så bruge nogle ressourcer på Mars. Jeg ved ikke om det, vand er jo helt vildt vigtigt, jo. Så der er vist vand på Mars nede i undergrunden på den måde. Så men altså, har han de der raketter, så kan han flyve vand op. Han kan flyve vand fra jorden op. Noget meget der vand kan man jo genbruge. Så vi skal nok også læse om Mars. Der er meget Mars. Der er udforskning af Mars. Menneskelig mission. Vi skal også læse om selve Mars. Det tager mig hele uge at læse det her. Nej, så skal vi læse. Men det er jo det, hans... Han har en vision om at flyve til Mars. Altså, vi er lige til at forstå, hvad Tesla er for noget. Tesla er en pengemaskine. Tesla er en pengemaskine for Elon Musk, så han kan realisere sin drøm og kolonisere Mars. Han vil også, der har han det der SpaceX-firma. Til at realisere hans drøm, skal han jo flyve op til Mars. Så bygger han det der SpaceX-firma, så han får kontrakt med NASA. Han har kontrakt med NASA til at lave det hans, den han forestiller sig, den der Starship One, det er verdens største raket, den han vil flygte til Mars engang med alle hans kvinder og penge og så. Altså nu kan man ikke købe, der er ikke nogen butikker op på Mars, så man kan ikke bruge sine penge til noget som helst op på Mars. Men der laver han, og han lavede den der fra NASA, han lavede den der Dragon. Det er så åbenbart Dragon 2, det er den, der fragter astronauter fra det der Kennedy Air Space Center i Florida. Man ser ved nyheder, så er der også en anden en, der hedder Orion, Boeing Orion. Der er en anden rumkapsel, så han er ikke den eneste, der har den her. Det er der Boeing, der laver fly og jagerfly og alt muligt. De har også sådan en rumkapsel, den er ikke helt færdig nu, tror jeg. Nej, hans drøm og vision er at sende en masse mennesker, han vil kolonisere Mars med hans, der er links til den der rumraket. Så, men det er jo kæmpe, jeg kan ikke sidde og Starship One. Nej, det er den der Starship, og det er det der Starlink.
Så manden er jo nærmest gal oven i hovedet. Nej, det er hans Starlink, det er hans bredbånds internetsystem. Han er ved at sætte tusindvis af satellitter over hele jorden, sådan at han kan sælge internetforbindelse. Og det er jo blevet kritiseret, fordi de der, de laver en masse lysforurening. Det er det, han bruger mange af de der raketter. Han bruger, de sender de der tusindvis af små satellitter med bredbånd internet, sender han op i kredsløb, og de laver altså lysforurening. Nej, så har du sådan nogle antenner her, som Starlink, hvor du kan lave sådan et, lige meget hvor det er på jorden, så kan du få internetforbindelsen, ikke? Det kunne jeg faktisk godt selv bruge selv. Jeg skulle, når jeg er sådan omrejsende YouTuber i sådan en Tesla elbil, og så havde jeg sådan et Starlink bredbånds internet, eller sådan en Cybertruck med sådan et Star Trek. Men altså nu er jeg så, jeg er på førtidspension, så jeg kommer nok ikke til at rejse rundt som sådan en Tesla Cybertruck med Starlink internetforbindelse. Og det ved man jo ikke. Men altså, jeg også gerne have nogle kvinder med i min bil, så kan jeg sidde og drikke bajer. Altså, jeg har ikke drukket øl i mange år, men det er ikke fordi, at jeg er blevet heldig, jeg er blevet munk. Det er bare fordi, jeg har kapt så godt i mange år, og min økonomi har været ødelagt. Det er simpelthen for at overleve, har jeg valgt ikke at drikke øl og drikke mig fuld og sådan noget. Jeg drikker skam stadigvæk. Så hvis jeg fik en masse penge, og havde en masse penge, så ville jeg garanteret også være skidefuld 2 gange om ugen. Så jeg skal have nogle kvinder med i min Cybertruck, det er, fordi de skal køre bilen, mens jeg er fuld. Så kan de køre bilen, og så kan jeg jo så drikke bajer og lave video. Så kan jeg køre rundt i sådan en Tesla Cybertruck med nogle kvinder der, eller jeg kan også være sådan en Tesla Model X, eller hvis 7 sæder i. Det kunne være sådan en Tesla Model X med 7 sæder, så kan jeg have 3-4 kvinder med. Og så kan de så køre bilen, og så kan jeg så drikke øl og lave video. Så jeg kan godt bruge det her Starlink, man kan tage en abonnement her. Det er så det der Starlink, det er sådan noget trådløs bredbånds internet. Det er hans Starship, den der. Også det er den, han vil sende mennesker til Mars med. Nå, det er så Falcon 9. Falcon Heavy. Så det skal vi også læse. Du ser, jeg får mere og mere. Men det er så åbenbart også, jeg var ikke klar over, at de der Falcon 9 er også en del af SpaceX. Nej, det er SpaceX, de laver også den her Falcon 9. De laver den her, det er en 70 meter høj raket. Men det er så til at løfte satellitter op. Jeg tror ikke, den er til at rejse i rummet. Nå, Falcon Heavy, den er til at putte last ud i rummet, altså satellitter. Falcon 9, det er så nok måske den første, man læser om den. Så er det også Falcon 9. Det er nok en mindre en. Nej, det er så Falcon 9, det er så også 70 meter, koster 67 millioner dollars. Så jeg skal have tid til at læse det. Det er så Falcon 9. Falcon 9, hvor langt den kan flyve. Om den kan flyve til Mars, den her. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke nå at læse det. Og så er der en Falcon Heavy. Jeg gætter på, at Falcon Heavy er en større en. Den er også meget dyre. Den er dyre, og så er det den endnu større. Det er den der Starship. Altså et rumskib. Super Heavy Lifts. Du kan også se, nu har jeg rodet mig ud i en masse forskellige. Det er så super, super Heavy Lifts. Og det er så den største Starship. Det har han, Elon Musk har lavet, verdens største raket. Den skal, når han flygter til Mars med alle hans. Du kan også lyde som om, at jeg lyder som om, at jeg sidder i en afdeling og sidder og snakker om fantasiplaner, men det er også det, sådan er han, Elon Musk.
jeg er selv lidt smågal oven i hovedet og computergamer, så jeg godt jeg tænker på, hvad han har gang i, Elon Musk. Så jeg mener, at manden er så lidt gal oven i hovedet og sådan. Fordi der er nogle mærkelige ting, han har gang i. Han vil sende flere hundrede mennesker op til Mars og sådan. Jeg har interesseret mig for rumfart, space meget, jeg har fulgt mange år på Twitter. Følger flere hundrede rumfart, space konti og mulige ting og sådan også. De der Mars sonder. De der Mars rumsonder, der følger mig på Twitter, så kan I se, jeg kigger på foto for Mars hver aften tit. Så den der robot, der kører rundt på Mars, den sætter billeder tilbage til jorden og sådan noget. Så kigger jeg på det hver aften, næsten hver anden gang for sjov skyld. Der er altså ikke noget på Mars, der er en masse, det ligner sådan en ørken, sådan en rød ørken med nogle sten og sand og sådan noget. Og så er der 75 grader frost, og der er ikke nogen atmosfære, og så ligger der 200 millioner kilometer væk fra jorden og sådan noget. Så der er altså ikke nogen grund til at sende flere hundrede mennesker op til Mars, fordi altså man kan kun bo der i en base og sådan noget. Men hvorfor skal man bruge flere tusind milliarder til at sende et par hundrede mennesker op til Mars og bo i sådan nogle baser? 200, på at tænke mig, hvor smuk vores jord er, hvor mange smukke steder der er på vores jord. Vores planet Jorden, som er det eneste kendte sted i universet, der er liv. Jeg tænker mig, hvor alle de der koralrev ude i Stillehavet, man kan dykke her. Jeg har aldrig også set noget, der er super flotte, sådan nogle stillehavsøer med koralrev. Der er også flot i Karibien. Man kan bo på luksushotel, flere forskellige i Karibien her. Flyve rundt med alle mulige ting, man kan også lege i sejlbåd, nogle katamaraner og sådan rundt. Hvis man har mange penge, der er mange steder, der er flot, også nede franske Riviera sådan. Australien og Hawaii også og sådan. Kæmpe ødemarker i Canada. Uendelige ødemarker ude med flotte, kæmpe skove og sådan. Og der er så også en masse bjørne. Store skove i Norge, Sverige, Finland og sådan. Også Grønland. Kæmpe ørkner og sådan. Vi har over hele jorden, hvorfor man skal bruge flere tusind milliarder dollar og flyve til Mars, når der ikke er noget liv. Så jeg synes, og Tesla, må du forstå, hvad Tesla er for noget. Tesla, det er en pengemaskine fra Elon Musk til at realisere hans drøm om at sende mennesker på Mars. Og han har det der SpaceX-projekt, hvor han udvikler hans galmands rumraketter. Så han skal bruge en masse tusind milliarder til at realisere. Det koster altså mange penge at bygge sådan en Mars-base. Så han er i gang med noget, men han overgår jo til verdenshistorie. Det gør han, er verdens rigeste mand jo. Han er verdens rigeste mand allerede nu. Og hans Tesla bilfabrik projekt med alle hans flere hundrede milliarder bilbatterier, han har tænkt sig at lave, så det er jo, han har kun lige startet med det jo. Men det er så stort et projekt, det har med jo så overtaget. Han vil have så 10-20% af verdens salg af biler og sådan noget. Jamen, så bliver lavet 200 millioner personbiler, bliver solgt det, og han kan bare få 10% af dem. 10% skal være Tesla elbiler. Det er så 20 millioner elbiler om året, og der skal jo så 10.000 små battericeller af de der i cirka. Og det er jo så 200 milliarder om året batterier. 200 milliarder små batterier, der er altså rimelig mange. Jeg ved ikke, om vi lige har et brugt. Jeg tror, jeg løb tør for batterier. Men det er sådan nogle små battericeller, jeg snakker om. Det er sådan nogle, jeg har lige løbet tør. Det er sådan nogle, endelig der 200 milliarder sådan små batterier til et cykelløbter her. Jeg tror ikke, der er nogle batterier, men det er sådan nogle almindelige batterier. Det er sådan nogle aflovlige som AA-batterier sådan. Det er så en cykelslange. Jo, jeg har nogle batterier, jeg tror, de ligger dernede, de ligger. Så det er sådan nogle store D-celler.
batterier, sådan nogle jeg snakker om her. Nu er de nok lidt større, men altså sådan et 500 kilos batteri til en Tesla. Tesla er sådan 100 kilowatt, består af 10.000. Nu så er ikke så stor, består af 10.000 og sådan nogle batterier, så de er lagt sammen, sådan noget, de bliver sat sammen i grupper på sådan en måde der. Så 500 kilos batteri til sådan en Tesla-bil består af 8-10.000 og sådan nogle store batterier her. Nu ved jeg ikke, hvad målet er på de der. Det kan vi da lige måle. For sjov skyld, nu har jeg sådan en plastik. Men altså for at forstå, hvad Tesla er for noget. Altså Tesla, det er en pengemaskine for Elon Musk, så han kan tjene en masse milliarder til at realisere hans drøm om at sende mennesker til Mars. Han vil kolonisere Mars. Hvad han vil med det, det ved han nok selv. Han har måske han har planer med at overtage den planeten, og han måske tage Mars. Han vil udråbe sig selv til ejer af Mars eller præsident. Fordi så er han så lige pludselig, han er jo den eneste, der er op, jo. Så der sker nogle, jeg tror der sker noget i fremtiden, nogle politiske ting, når han nu udråber sig som præsident af Mars, eller som ejer Mars. Så også sådan nogle ting, det kan også være, han laver ikke nogen våben nu, så det kan være, at han begynder at lave op. Hvis han kan lave de der raketter, så kan han også lave missiler. Så det kan være, at han begynder at lave våben også, altså missiler i fremtiden. Hvis man laver verdens største raketter, så kan man også lave raketter til missiler og atombomber og sådan noget. Så lad os se, hvad målet er på de her. Nej, meget af det han siger er mod det, man kalder, man siger på amerikansk, siger man bullshit. Det er sludder og plader, det man kalder greenwashing. Inderst inden, han er bare ude på at tjene en masse penge. Alt det andet plader, det der, at han vil hjælpe jorden. Jeg kan ikke finde ud af de her mål. Jeg tror, det er 5,5 cm. De er 5,5, det kan ikke passe, det ser jo meget. Jeg vil nu så bruge en almindelig linje, fordi jeg kan ikke finde ud af målet med sådan en. Så hvis nu forestiller sig, at det her er sådan nogle lithium battericeller. Nej, den er 5,5. Så det er jo rigtigt nok. 5,5 er den. Den er 55 mm, og så i diameter. Så den er kun 5,5 cm højt. Så de der battericeller der, de er altså større. Så nu er jeg sådan dårlig. Jeg kan ikke finde ud af det, fordi jeg sidder så akavet, også tørstig og sådan noget hele tiden. Og jeg blev sådan helt manisk psykotisk det sidste jo. Og den er 3,30, så den er 3,30 mm diameter og 55, så den er 30-55, så det her batteri, det vil hedde 30-55. Det er et 30 mm i diameter og 55 cm, så det er 30-55 i, som du skriver, i den målstok. Så og sådan et Tesla-batteri består af op til 10.000 og sådan noget. Hvis man piller sådan et 500 kilos batteri til sådan en Tesla Model S, hvis man piller det fra en anden af. Så vil der være 8-10.000 batterier her indeni. Det er så derfor, nu skal jeg lige brille og sådan noget. Jeg er nødt til at lige tage en kort pause, fordi jeg skal på toilettet og sådan noget. Jeg må lige tage en kort toiletpause.